Nej, jag sa en hand, jag sa en hand. Ett mjölk. Bare du ud med sækken, Jesper. Ha, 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 ha.
Du skal bare lære at lave zigzag, så vil det være rigtig godt. Skal lige en skid. Bare lige lægge snoren ud fra benene. Ja tak, du må gerne rose og komme tilbage herpå. Roses. Thank you.
Er kamera skyld? Nej, jeg troede, du var. Jo, jeg var ikke vant til mit trykke. Ja, vi skal lige ud igen. De billeder, det gav os. Vi har jo folk, som der har været i 40 år. Dem har vi mange af. Du går halvt frem til spøgelset. Og du må meget gerne rose din hund og gå hen til spøgelset. Du går bare hen til spøgelset og hjælper spøgelset af med sin dragt. Og du må gerne tale med spøgelset. Og du stiller dig ud på siden og kigger over på det andet spøgelse. Så går hen til ham. Oh, det rigtig flot, og du hjælper spøgelset af med dragten og snakker til dem. Det er lige en hætler. Og lader ham hilse på spøgelset. Så bliver den bange, nu kan den se, hvem der er. Det er måske en hætler.
Og du stopper og kigger front her ned. Ja tak, du må gerne rose ham.